Hej alle sammen og velkommen til 1 og 3 kroner. Og nu gemmer vi os lidt. Vi er næsten oppe ved kronen. Det er fucking sindssygt, mand. Men nu skal vi videre. Hun kigger væk. Jo, hun holder lidt grisevagt. Fuck, ja, til den røv. Lidt ventetid. Finder sig alligevel aldrig. Baby, Hej, du er på Navi. yeah.